Vi plejer at starte med at uddele lidt hædersbevisninger. Lidt priser, hvis der er nogen, der kommer i betragtning til at blive hædret. Få et håndtryk. Få en erkendelighed i forhold til den opmærksomhed, det er at få en pris. Så siden 2016, du blev formand, var du repræsentant for foreningen i brugergruppen. Din idrætsgren, din forening hedder Mujinkai. Kende startede, at du altid har været ekstremt aktiv, både i trænings- og foreningsarbejdet. Du udfører et kæmpe stykke arbejde. Du påtager dig en bred vifte af opgaver, også langt mere, end man kan forvente af en formand, der bliver det, vi ikke kan lade være. Med lyst til både at dygtiggøre, sidenhen leder. Topspiller fra måske nogle år siden dumpede et kampprogram gulv endnu samme stil. I nålen. Ja. Meget, meget våde dusker. Og det er så knoglen, ikke? En langsigtet strategi. En Simon kan spejle sig i med sin forening. Egentlig alle sammen kan spejle jer i. Vi ved godt, det tager mange år fra et byggeri eller en etablering af en halvfacilitet bliver besluttet og til det bliver effektueret. Det er ikke som på land.